Da mine børn hørte, at jeg skulle tale på Teknisk Museum, så sagde de, og navnet mine børnebørn og oldebørn, så sagde de, jamen mormor, tror du ikke, de skal beholde dig og udstoppe dig? Så kan de udstille Danmarks sidste tekniske invalid. Det er mig. Undskyld, jeg er altså lidt hæst, men det må I finde jer i. Jo, jeg har jo gennemgået hele udviklingen. Jeg har skrevet med griffel på en skifertavle, da jeg gik i underskolen. Jeg har skrevet med elastikpen og vikingblyant, som skulle spidses og altid knækkede. Og så gik jeg jo over, når vi blev konfirmeret i min generation, til at få en fyldepen i konfirmationsgave. Og det skulle helst være en Mont Blanc, for noget finere fandtes ikke, eller en Parker. Og den skulle vi selv fylde blæk i, og så skrev den meget flot og tydeligt. Og den havde jeg med, da jeg blev journalistelev i 1935 på Roskilde Dagblad. Og der sad vi og tog budskaber over telefonen fra Ritzaus Bureau og fra Venstres Pressebureau. Og så havde vi telefonen klemt ind sådan her, og så sad vi og skrev med trådskrift det, der blev dikteret, og bagefter fyldte vi det ud. På det tidspunkt ejede jeg derhjemme noget så sjældent som en Olivetti-rejsemaskine, jeg havde fået af min far i 1933. Og nu skrev vi altså 1935, og jeg fandt ud af, at jeg godt hellere kunne tage de der telefonmeddelelser på over ørerne, og så skrive på maskinen i stedet for med hænderne. Og det betvivlede alle på redaktionen, der alle skrev i hånden deres manuskripter, både når de altså tog nyheder fra København, og når de skrev deres egne referater. Det kunne ikke lade sig gøre. Jeg anmodede om, at der blev indkøbt 2 øreklapper til mig, og der var de jo altså fuldstændig lamslået. De kostede 6 kroner dengang, og man sagde, skal eleven begynde at bestemme vores udgifter? Men jeg måtte godt prøve, om jeg kunne skrive på maskine, hvilket de ikke troede kunne lade sig gøre. Men jeg tog min maskine, og så begyndte udsendelsen. Men så havde de anbragt den anden elev, havde de anbragt inde i et andet lokale ved en anden telefon, så han også kunne tage referatet med sin trådskrift, sådan at det ikke ville gå helt galt. Og da det nu kom an på at vise, at man kunne, så jeg skrev som en besat, da de første meddelelser fra Venstres Pressebureau kom, og sørgede mig, om det ikke lykkedes mig. Og de stod og stirrede måbende på mig, og havde dog aldrig set noget lignende, og det var jo altså noget pjat, men altså alligevel, så ville man da gerne købe mig et par øreklapper til mig, hvis jeg troede, jeg kunne klare det en gang til eller flere gange. Og den anden elev blev så fascineret, ikke de voksne medarbejdere eller de ældre medarbejdere, de slog kors for sig og blev ved med at skrive i hånden, men den anden elev, han blev så betaget af det, så han også begyndte. Så der fik vi lov at låne redaktionens store Remington, som ingen ville beskæftige sig med, for sådan noget moderne dævelskab var der ingen, der interesserede sig for på det tidspunkt. Og vi havde den der Remington i alle mine elevår, og vi slog os om den. Så Justesen, som den anden elev hed, han blev senere chefredaktør på Bladet, men dengang var han bare en elev. Han tog som regel maskinen med under armen, når han gik over for at købe sin 10 Cecil, sådan at jeg ikke huggede den, og jeg oplevede så gar, han tog den med på toilettet, og jeg prøvede jo også at gemme den og bruge over den, men så tog jeg min egen maskine derned, det skulle jeg aldrig have gjort, så kom der en ny elev, der slog den sønder sammen. Men der begyndte vi altså på Roskilde Dagblad at skrive på maskine, kun 2 af os, og så senere den næste elev og den næste elev. Og så kom jeg til Politikken i 1949, og der var 90 medarbejdere, og af dem var vi kun 4, der skrev på maskine. Hvorimod alle de andre gamle krukker, bare nogle af dem, de syntes, at de påstod, at det ville ødelægge deres dyrebare stil,
Hvis de begyndte at skrive på en maskine, så de sad trofast og skrev i hånden, lige til de gik af. Og så det varede en del år at få gennemført det totalt på politikken. Men da man opdagede, at der var en fremtid i maskinskrivningen, så kom der en service på, hvor der gik en mand rundt og rensede vores maskiner og satte nye farvebånd i. Og der blev jeg miljøskadet, for siden har jeg jo aldrig rigtig selv kunne finde ud af at sætte farvebånd i, uden at blive blå over hele kroppen. Men, og således skrev vi altså dengang, og det blev vi ved med, og jeg synes, at det gik udmærket, og jeg skrev en masse ting, både til bladet og til tv. For eksempel ambassadør på en stor Hermes ambassadør, som jeg fik anskaffet mig derhjemme. Men så kom jo den nye teknik, de der røde IBM-maskiner med kuglehoved, og dem begyndte man at overtale os til at skrive på, for de kunne jo overføres til en eller anden ting i teknikken. Og jeg prøvede, og jeg kunne overhovedet ikke skrive. Jeg kunne ikke få hoveder eller hale på noget, jeg skrev. Så jeg blev ved med at skrive på min Hermes ambassadør, og da jeg blev ansat på Berlingske Tidende, det må have været i 67, må det have været. Eller var det? 77? Var det? Nu kan jeg ikke rigtig huske det, men jeg var jo en ældre dame på det tidspunkt. Og der meddelte jeg til min kontrakt, at jeg gerne ville have en passus om, at jeg dels kunne have min pudelhund med på redaktionen, og dels slap for at skrive det, jeg kaldte elektrisk. Jeg kendte ikke de tekniske udtryk. Og således sad jeg i min gode rolighed et par år, indtil pludselig min dør gik op, og der stod to mænd i arbejdstøj med et stort lokum af en computer, lige så stor som dask næsten, og ville bære ind, og jeg sagde, hvad er det? Det er en computer. No way, sagde jeg. Ud! Og de blev ved med at sige, jamen vi har fået besked om at lægge den ind, sætte den ind, og så sagde jeg ud, og så havde jeg ledet min kontrakt op, og så viste det sig, at jeg er alle medarbejdere på Berlingske Tidende slap for at skrive på computer, fordi jeg havde den der kontrakt. Og det vagte en vis opsigt, og blandt andet fordi man havde en overenskomst med typograferne om, at vi alle sammen skulle skrive på computer, og der var nogen, der ikke kunne, og nogen skrev i smug en klade, før de skrev det ind på computeren. For man, det at være kreativ på en computer, når man er vant til at skrive på en anden måde, det er meget svært. Alene det, den står og flimrer, det er tilstrækkeligt til, at jeg i hvert fald ikke kunne indrette mig på at skrive på en sådan. Og det var jo noget pinligt. Men jeg fik lov at blive ved med at skrive på min Hermes, fordi jeg fik en sekretær, der skrev rent for mig. Og siden har jeg altid, også da jeg trådte fra på som journalist, haft en sekretær til at renskrive mine ting, for det var for pinligt at udsende de der budskaber, som jeg havde skrevet på Hermes, for den havde det ikke så godt mere. Det var meget svært at få farvebånd, og den var også blevet lidt vakkelvorne, og det er den stadig. Men sådan var det. Og så I kan nok høre, at det er pinligt, at jeg står her i dag og skal åbne en udstilling, der også omfatter moderne skriveredskaber. Men jeg tror, at alle kan blive klogere af det. Jeg kunne i hvert fald, hvis jeg på det tidspunkt havde set sådan en udstilling, så havde jeg måske ikke råbt ud. Så havde jeg nøjet med at tage pudelhunden med på kontoret for at holde mig til kontrakten, men ikke på at afstå fra at skrive, fordi i dag kan man jo næsten ikke leve uden at have en computer eller anden djævelskab, moderne djævelskab, som jeg plejer at sige, derhjemme. Og heldigvis har jeg tre døtre, og de hjælper mig. Den ene tager sig af mine finanser og skattevæsen og lignende, og den anden tager sig af mine indkøb, og den tredje tager sig af mine breve. Sådan at budskaberne kommer ud på anden vis. Men det er jo øvrigt så morsomt, at jeg jagtager i min barndom, der lærte man, at hvis man bliver høflig og skriver et brev,
så skrev man det i hånden. Og det var jo dengang danskerne, de havde en håndskrift. Det har man jo ikke mere. Der er ingen, der har en ordentlig håndskrift mere. Så det værste, jeg ved, det er dem, der vil være høflige og sender mig alle lange breve skrevet i hånden. Men det må man jo finde sig i, også når man er en bagstrøjsk person. Jeg synes, det er interessant, at man laver sådan en udstilling. Og navnlig, at man kommer længere op i tiden. Så jeg vil åbne udstillingen og bede om at have rigtig stor fornøjelse ved at se den. Ja.